hvor det er godt vejr i dag. Jeg må hellere rydde op. Skal vi se. Jeg ved, om der er noget på radioen. Godmorgen og velkommen til dagens fugl. I denne udsendelse vil jeg fortælle lidt om fuglen Frød Hansen. Frød Hansen er en mægtig fugl. Fuglen er 15 cm lang, spukkefugl, rustrød på brystet og gråbrun med et grønligt skær på ryggen. Den yngler under buske og mellem trærødder, og dens navn er Frød Hansen. Kan jeg vide, hvad det er for noget, hva'? Frød Hansen er et ejendommeligt fuglenavn. En hedder Gertesmutte, en anden hedder Toppet Lappedykker, og flere hedder Finkespurve. Men Frød Hansen? Nej. Absolut nej. Man skulle tro, at jeg var den, der pjekkede mest. Det gjorde min sidekammerat, Bjørn Grå Rasmussen. Vi pjekkede tit for biologitimerne, fordi læreren var en hård og hissig negl, og vi skulle lære navnene på alle mulige underlige padder og vækster. Det var ikke usandsynligt, at mig og Bjørn havde gået i Brugsen og købt en hel bunke is og spise. For øvrigt er Bjørn den i klassen, der har klaret sig bedst senere i livet. Han er i dag indehaver et stort advokatfirma og er ekspert i skatteret. Jeg skulle nok alligevel have pirket lidt mere, men blev forvirret af den skolelærdom. Kender du en, der hedder Frød Hansen? Frød Hansen? Det tror jeg ikke lige, vi fører. Altså ikke sådan en spøj skæmt fugl, men sådan en rigtig fugl med vinger, næb og fjer og det hele. Sådan en har jeg aldrig hørt om. Nej, Børn? jeg vil bare vide det. Nej. Sommetider har jeg mareridt om, at jeg er med i et quizprogram. Jeg bliver spurgt om, hvad dronning af Danmark hedder, og jeg kan pludselig ikke huske det. Den berygtede klap er faldet ned. Jeg vrider hjernen, men kan ikke huske det. Og det er pinligt, eftersom jeg har en studentereksamen, og de andre deltagere stadigvæk går i folkeskole. Det er bare rigtigt! 100%! Nu er der frokost, og jeg bliver ved med at spørge, om der er nogen, der kender Frød Hansen. Nej, skal de have kylling, salat? Kender du Frød Hansen? Nej, men jeg kender nogle leg, der hedder Mister, og en bævestær, der hedder Frød Hansen. Altså mere som en artsbetegnelse og ikke en individuelt navn. Nej, skal de have tænder på osten? Kender du Frød Hansen? Skal de have celler på osten? Lidt ketchup, tak. Kender du Frød Hansen? Nej, skynd dig lidt. Kender du Frød Hansen? Nej, gå væk med dig. Hej Bukke, kender du en, der hedder Frød Hansen? Nej. Hej Mads, kender du en, der hedder Frød Hansen? Hej, kender du en, der hedder Frød Hansen? Nej. Nå. Folk, der ikke kender Frød Hansen. Nå. Kender I Frød Hansen? Nej. Nu er jeg på vej hjem, men jeg tænker stadig på den forbandede fugl. Jeg glæder mig til at få samlet en klub. Ja, hvorfor ikke en klub? Der er ellers foreninger omkring så meget andet i dette land. Der kan lige så godt være en god anledning til at samle til vennernes lag, som alle de andre klubdannelser. Når man nu ikke interesserer sig for hverken skak, fodbold, kunst, og heller ikke er blevet opfordret til at træde ind i Rotary, det kan der ingen skade gøre. Så kan vi mødes en gang imellem og
spise med kniv og gaffel, og bagefter form og en skomær på det. Det vil også rive mig lidt ud af min ensomme tilværelse. Jeg tror sgu, jeg gør det. Måske vil jeg ovenikøbet skrive en artikel om det på bagsiden af Politikken, med et lille billede af mig, der aldrig har været i avisen før. Jeg må være selvskrevet til bestyrelsen. Det bliver måske endda æresmedlem, eftersom jeg har fået idéen. Der er noget bra. Godmorgen og velkommen til dagens fugl. I denne udsendelse vil jeg fortælle lidt om rødhalsen. Rødhalsen er en mægtig fugl. Fuglen er 15 cm lang spættefugl, brystrød på brystet, gråbrun med grønlige skær på ryggen. Den yngler under buske og mellem trærødder. Dens navn er rødhalsen. Nå, han siger Rødhalsen og ikke Frødhansen. Det var mig, der hørte forkert. Så røg den klub. Jeg må ringe og få en tid så lidt. Men det er godt, det er kun den, der er svigtet, og ikke den imellem ørerne. Godt, man ikke er en smule som os gør. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play.